Brian, vs. Jeg er taekwondoman i dag. Sakke. Vs. I ting. Jeg er faktisk hernervøs lige nu. Mentalt ubalance. Kan du vinde den her kamp? Ja, det er min, det er min, det er min ære, der er på spil. Han har stil ham der. Jeg vil gerne sige, min, kan du vinde den her kamp? Min taktik det er, at jeg laver den der dunchok, eller hvad man kan mene. Dunchok. Dunchok. Jeg laver lige den. Ja, det kører, man. Jeg laver lige den der. Dunchok. Dunchok. Det går da meget godt, Sakke. Ej, jeg er overhovedet ikke. Jeg er slet ikke i balance. Hvem er hvem? Sakke. Ej. Jeg synes, du er ved at tabe, Brian. Skal du ikke lige... Åh, jo, nu kommer han, Åh, to er en dyrer, mand. Godt spark, det der. Ja, jeg er bare blevet sådan der. Ej, Isaki, det ser ikke godt ud. Åh, oh, nej.